Jamen, indledningsvis så vil vi fokusere lidt på, hvem det er, der er kunder og aftagere af vores produkt, som jo som bekendt var det produkt, vi kalder HED-klip. Og slutbrugeren, det er hospitalerne, som indkøber produktet til at sætte på patienterne. Man kan sige, der er både det, at det jo brugeren er både patienten, men det er også selve sygeplejersken. Den produktet henvender sig til begge dele. Udover almindelige hospitaler, så er der også private klinikker. Det er fortrinsvis i USA, at det er på private klinikker, men også meget i Tyskland, at det er et tilfælde. Yes. Og vores, hvad kan man sige, mest interessante kunde på sigt, det er de store medicinalfirmaer, som kan gå ind og købe produktet for eksempel at brande det til dem selv, sådan så de får det i deres egen farver med deres eget navn, og på den måde opnår noget brandværdi, og det vil give også en masse stordriftsfordele, fordi de køber større mængder ind ad gangen. Men det er sådan de primære kunder på produktet. Værdifaktorer, hvad det ligesom er, vi leverer til vores kunder, der kan man sige, vi mener selv, at vi har et unikt produkt. Der findes ikke noget på markedet, der gør det samme, som vores produkt gør. Så på den måde mener vi skiller os ud. Den alternative løsning, det var tape. Og igennem vores produkt, så har vi netop et øget fokus på sikkerhed, hygiejne og komfort. Det er sådan de 3 unique selling propositions, vi slår meget på over for kunderne. Helt fra dag 1, da vi begyndte at udvikle produktet, så har brugeren været meget i fokus. Og det har været meget det her med, at vi gik ud og testede produktet, spurgte, jamen, hvad er det skal kunne, hvad er det I ønsker, enhåndsmontering, flergangsanvendelighed eller engangsprodukt, og på den måde inkorporerede det i produktet, sådan så vi rammer det, markedet gerne vil have. Som nævnt over under de store medicinalfirmaer, så er det netop lige præcis. Vores produkt sidder normalvis på ærmet af patienten, og det er lige i øjenhøjde, både for patienten, men også for sygeplejerskerne. Og derfor er det et rigtig godt sted at lave noget branding, og på den måde for de store selskaber at få noget goodwill. Og vi vil også gerne være kendt som Health Equipment Denmark, det firma, der leverer en god og sikker løsning. Så har vi også prisen, som, hvad kan man sige, prisen kan sagtens konkurrere med de nuværende løsninger, som er tape, men problemet er, at det har indkøberen, sygeplejersken ofte svært ved at vurdere, fordi at engangsydelsen på produktet er forholdsvis høj, men når det måles ud på de enkelte behandlinger, så er den faktisk lav. Men det er en barriere, vi skal over. Det er ligesom at få fortalt, at det er altså faktisk ikke en fordyrende ting at have det her produkt. I forhold til kunderelationerne, så handler det jo selvfølgelig først og fremmest om, at vi skal foretage nogle salg. Og det skal have et øget fokus hele tiden, fordi det er jo her igennem, vi ligesom skaber værdien i vores selskab. Så det er der, vi fokuserer rigtig meget i øjeblikket. Ellers så går vi også igen meget efter at prøve at skabe nogle store aftaler, altså med større, altså enten distributører eller med medicinalfirmaer, fordi det giver os en mulighed for, igen, de her stordriftsfordele. Vi leverer mange til et sted, og administrationen ved det er begrænset, og vi får kørt nogle mængder igennem. Omvendt, så kan man sige, netop små aftaler, hvis vi har distributører i nogle små lande, som måske ikke aftager særlig mange produkter, jamen så er der en uforholdsmæssig stor arbejdsindsats forbundet med at skulle levere til dem og skulle servicere dem med materiale og hele tiden være i kontakt med dem per telefon eller per mail, og det gør, at vi vil helst prøve at ramme nogle lidt større partnere. Så har vi også en udfordring i form af kendskabet til produktet. At det er klart, at hvis folk ikke kender til produktet, så kan de ikke købe det. Og der har vi en udfordring med, hvordan får vi gjort kendskabet større. Og det sidste omkring kunderelationer, så har vi USA, som er et sindssygt interessant marked. På nuværende tidspunkt er vi kun i Europa, men vil rigtig gerne ind i USA, fordi at netop deres sygehusvæsen er privatiseret, de har pengene til at betale for det, og de har rigtig mange patienter derovre, så det er en stor udfordring for os nu. Hvordan vi kommer ud til kunderne, der har egentlig været 2 forskellige måder at gøre det på. I Danmark, der startede vi med et personligt salg, hvor vi selv besøgte alle dialyseafdelingerne, præsenterede produktet og gik i en dialog, efterlod nogle produkter, de kunne få lov til at teste, og så vendte vi tilbage til dem.
I udlandet har vi derimod kunne se, jamen vi har ikke mulighed for at rejse til Slovenien eller til Slovakiet, eller hvor det nu skulle være. Så der har vi ledt efter distributører, som kan varetage salget i stedet for. Og vi har også overgivet salget i Danmark til en distributør, for at vi kan koncentrere os mere om det internationale aspekt. Men igen, tilgængelighed er også lidt det samme som kendskab. Hvis vi ikke rammer den rigtige distributør, jamen så er det svært for kunden at finde ud af, jamen, hvor er det, vi skal henvende os. Så det er også en udfordring, vi har med, at vi skal virkelig finde de rigtige, plus vores hjemmeside skal være utrolig informativ omkring, hvordan tilgængeligheden bliver god. Partner, yes. Omkring partnere, der har vi jo nogle forskellige folk, vi arbejder sammen med. Og man kan sige, at distributørerne, det er på nuværende tidspunkt de vigtigste. Fordi det er dem, der ligesom har skabt salget de sidste par år. Men der er flere af dem, der ikke har performet godt nok. Og det er så med at finde ud af, jamen, hvordan får vi dem til det. Der kan man faktisk sige, at vi har fået lidt en personlig afhængighed. Hvis vi rammer ind i et firma, hvor der sidder en gut, som virkelig brænder for det, som kender de rigtige kunder, så går vi nemt igennem. Men hvis vi ikke rammer den her person, så kan det godt blive lidt en ørkenvandring. Omvendt, så vi er jo vi er en vidensdreven virksomhed, så vi skal også have nogen til at producere vores produkt. Så vores producent betyder også rigtig meget for at få det her til at lykkes. Og et selskab som Gambro, der er det stadig tredje største i verden inden for vores felt. Dem er vi ved at teame op med nu, for at de netop kan begynde at gøre det her med at tage produktet ind på flere afdelinger, bruge deres salgsnetværk til det, så vi får stordriftsfordelen. De kommer til at få produktet i deres egen farve, og netop med deres eget logo, så det egentlig bliver en Gambro-klip, som vi kalder den. Og tilsvarende har vi også på nuværende tidspunkt fat i Fresenius og Diaveum. De er sådan lidt mere spørgsmålstegn. Vi ved ikke endnu, om det bliver til noget, men det er også nogle af de rigtig store spillere, som vi gerne vil i kontakt med, og som vi er i dialog med, forhåbentlig med de rigtige. Hvad for nogle aktiviteter foretager vi os så for at få det her til at lykkes? Vi deltager blandt andet på forskellige medicinalkonferencer, hvor vi udstiller og viser produktet til sygeplejerskerne, demonstrerer, at det giver dem et produkt med hjem, og prøver på den måde på at skabe sådan lidt en pull-effekt fra markedet, hvor de selv ønsker det og trækker det til sig. Så det er en af vores helt grundlæggende måder at gøre det på. Så får jeg lige en. Vi laver også selv et aktivt salgsarbejde, som består i, at vi ringer ud til vores distributører for hele tiden at følge op på, jamen, hvad sker der? Altså, kan vi gøre mere for dem? Kan vi give dem noget mere materiale? Altså, hvor går det eventuelt galt i deres salg? Eller hvad er det, der fungerer rigtig godt? Og netop, altså, det aktive salg bestod også i, at vi selv besøgte dialyseafdelingerne for at komme rundt, fordi produktet skal sælges ved at vise det til brugeren. Det kan ikke bare sælges på en hjemmeside. Så kan man sige, at vi har også noget administration, som vi jo skal foretage. Og det kan langt hen ad vejen godt være en stor tidsrøver for os. Fordi at der, hvor vi skaber penge, det er ved at vise vores produkter, det er ved at få noget salg igennem. Men der er rigtig mange administrative ting, som også skal være på plads med regnskaber og bogføring og altså CE-mærkninger og patenter, hvad det ellers kan være. Der bliver brugt rigtig meget tid der, som vi gerne vil bruge andet sted om muligt. Og ellers, jamen, det der fremadrettet også skal være vores helt store vej frem, det er produktudvikling. Vi føler selv, at vi har ramt rigtig godt igennem med det produkt, vi har nu, men vil også gerne udvikle nogle nye produkter, har et nyt på tegnebrættet, som vi håber på kan blive mindst lige så godt, forhåbentlig også bedre. Så vores ressourcer, hvor man kan sige, hvad har vi, som gør, at vores virksomhed den kan drives, og at vi kan stå os i en konkurrence. Der har vi blandt andet et patent og en designbeskyttelse på vores produkt, både i USA og i Europa. Og det er en nødvendighed i vores branche, at man sikrer sig, sådan så man ikke risikerer, at der er nogen, der snupper ideen. Så har vi også en uddannelse at byde ind med. Både Mads og jeg er uddannet fra Handelshøjskolen med en cand.merk i marketing og en cand.link.mærke i virksomhedskommunikation. Og på den måde også har fået et stort indblik i, jamen, hvordan markedsfører du produkterne korrekt? Hvad er det, du skal slå på? Hvordan kommunikerer du?
til dine kunder. Det har en rigtig stor betydning også. Jamen så tid er også en faktor. Vi er 2 mand, der driver selskabet, så tiden kan gå hen og være en begrænsende faktor for os. Der er kun 24 timer i døgnet, så der skal arbejdes effektivt. Men en stor fordel ved vores virksomhed, det er, at den ikke er omkostningstung som sådan. Altså, vi kan drive det fra et kælderlokale med internet og telefon, og så ellers de rejser, der følger med, når vi skal besøge folk. Men ellers er omkostningerne ikke voldsomme. Vi behøver ikke noget produktionsanlæg, som vi selv skal eje. Var det ikke omkostninger, vi ville køre først? Nej, vi snakker om til først. Okay, men det kan vi godt. Yes. Ja. Jamen, hvordan skal indtægterne så komme ind i selskabet? Det skal det jo komme igennem salg af produkterne. Vi har på nuværende tidspunkt kun et produkt, så det er her, pengene skal hentes. Så hvis vi ikke sælger noget, jamen, så kan virksomheden heller ikke løbe rundt. Så det er en nødvendighed. En stor fordel ved vores produkt, det er, at der er en god profitmargin på det. Altså hver gang vi sælger en enhed, så går der også penge i kassen. Så det er en stor fordel for os. Mængderne har indtil nu ikke altid været lige store. Det er det, vi håber igen på, når vi teamer op med de større selskaber, at mængderne vil stige markant. Tidligere der blev uddannelse nævnt som en god ting. Her vil jeg også sætte den på som noget, der på sigt kan give os en indtægt, fordi vi har et kendskab til markedet og en forståelse for det. Men omvendt har uddannelse også været en omkostning for os. For vi har brugt 5 år nu, hvor vi har kørt firmaet på halv tid. Og det har helt sikkert gjort noget, og tid har også været en afgørende faktor her. Så uddannelsen har taget tid fra selskabet. Så den ligger sådan lidt i et mellemland. Tid, som jeg lige nævnte, kommer netop på som en omkostning. Hver dag vi ikke sælger noget, hver dag der går længere, jamen det koster os penge. Renter. Vi har fået risikovillig kapital ind i selskabet, og har drevet det for en lånekapital. Og der er jo løbet renter på løbende, og dem kan man sige, de giver os en klods om benet, så den skal afdrages hurtigst muligt, den gæld. Patentet har også været dyrt for os. Det har været rigtig bekosteligt. Det er selvfølgelig, som jeg nævnte før, en nødvendighed, men det har drænet rigtig meget kapital ud af selskabet. Sidst men ikke mindst, så er løn en faktor, som selvfølgelig også er en omkostning. På nuværende tidspunkt trækker vi ikke særlig mange penge ud af det, fordi det er vores eget selskab, så upsiden skal være, at vi får en succes. Så det er lige til at holde et eksistensminimum, så det er ikke et problem med løn. Det er vel sådan groft sagt det, som danner vores virksomhed.